Jeg tænker meget over de vaner, jeg prøver at give mine børn i forhold til deres hud. Altså jeg prøver at gøre det til noget velvære for mine børn. Altså så det der med at blive smurt ind, også kan være noget, der er hyggeligt og dejligt og forbundet med en masse nærvær. Jeg har også en stor datter. Det vil sige, jeg har en datter, som bliver 12 lige om et øjeblik, og hun er jo begyndt at få en hud, der er under forandring. Og hun er begyndt at og nogle hormoner, der arbejder, og hun er begyndt at få en hud, som er begyndt at blive en lille smule uren nogle gange. Så jeg prøver at give hende nogle vaner også igen omkring ikke bruge særlig meget, bruge så lidt som muligt, og kun at bruge det, når det er nødvendigt. Og så i hvert fald som udgangspunkt altid gå efter certificerede produkter, fordi så ved de, min datter, hun kigger meget efter både allergicertificeringer og svanemærker og sådan noget. Altså, så hun er meget opmærksom egentlig, uden det er noget, jeg har opdraget hende til, så tror jeg bare, det kan nok ikke være anderledes, når man er min datter.